I denne video undersøger jeg, hvor mange gange Dennis og William Brie klapper. God fornøjelse og alt credit til Brie og Dennis. Nyd videoen. I dag skal min og jeg ud og besøge. Det første, vi starter med. er den første, vi skal møde? De har lavet nogle, hvor man kan ryste Ja, måske nogle lidt og så videre. Det skal vi lidt ind på. Det kan vi godt, vi er i Danmark. Ja, hvor lidt vi går op og besøger dem. Hey! Hvad så? Skal der se det? Hvad så? Hvad laver I? Så er det godt at se dig. Er det om aftenen? Det vi skal lave, det er, at vi skal... Kender I... Det her drejer. Tak fordi I vil have mig med. Fornøjelse, bro. Kæmpe. Er du ved mig, Cham? Vi har brugt rigtig meget tid på den her video. Rigtig meget på siden af at lave det her. Fuldstændig. Skriv lige ned i kommentaren, hvem vi skal besøge næste gang, fordi Det blev til i alt 91 klap. Det var det for denne video. Håber I nød den. Husk at like og subscribe til kanalen, så jeg kan fortsætte med at lave samme mærkelige videoer.